I anledning af, at det i år, i 2024, er 70-året for billedhuggeren Astrid Noaks død, der åbner vi på Holstebro Kunstmuseum en stor udstilling den 16. november med Astrid Noaks studiesamling. Og jeg står her ved siden af et af forarbejderne til det monument, hun laver over maleren Anna Ancher. Og den her skulptur sammen med 87 andre skulpturer og 103 tegninger vil komme med på udstillingen. Og der vil man også kunne se en dokumentarfilm, som vi er ved at lægge sidste hånd på, der dokumenterer de konserveringsprocesser, der ligger forud for udstillingen, nemlig med at få bevaret alle skulpturerne fra eftertiden. Mit navn er Therese Asla, og jeg er skulpturkonservator hos Kunstkonserveringen. Siden hendes død er jeg muligvis den, der er kommet tættest på Astrid Noaks skabelsesproces. Der er flere ting, der indikerer, at denne skulptur er blevet brugt som et studie til at lave en udhugning i sten. Kraven er bygget op af et ræblignende materiale, som er indhyllet i gips.